Yo, lyt til min historie, og mine lærer dig bare til besvær. Han er heller og engelsklærer, de skal føle min vrede. Han er min dansklærer, altid med romaner, der er for langt. Jeg skal læse og læse, men aldrig få ro. Mine lektier er en maraton. Hun giver os for meget. Jeg har ikke tid til at leve. Kun til at læse og skrive. Min frihed er væk. Lærer, altid på min ryg. Giv mig arbejde, men ingen respekt. Jeg er træt af jeres skælder, jeg er stress. Lærer, jeg er færdig med jer. Engelsklæren altid på nakken. Giv mig skæld ud, når jeg bare prøver. Hun siger, jeg er dårlig, men hun giver mig aldrig en chance. Helle, min historie lærer, Helle. Snakker for meget, men hygger for lidt. Jeg vil have mere fritid, men hun giver mig kun arbejde. Jeg er træt af at høre på hende. Arbejde. Nu har jeg sagt min mening. Lær at lytte til mine ord. Jeg er færdig med jer. Jeg vil have respekt. Nu har jeg sagt min mening. Lær at lytte til mine ord. Jeg er færdig med jer. Jeg vil have respekt.